Kasper, vi er kommet lidt uden for Aulum, hvor du har simpelthen en hver gamers drøm. En nørdehul. Ja, et stort rum, en hal nærmest fyldt med gamle retrospil. Ja. Men inden vi skal snakke om din webshop, så skal vi lige høre lidt om, hvordan du kom i gang med det her retro gaming. Hvad er dit første minde om konsoller eller computer? Jamen, jeg er jo opvokset med primært PC'er i 90'erne, og så PlayStation 1. Så det er nok min primære sådan erfaring fra barndommen af. Og det var meget Gran Turismo og Crash Bandicoot på PlayStation 1 dengang. Og som årene er gået, så har jeg altid synes, der var et eller andet hyggeligt over de gamle spil. Der er bare et eller andet charmerende over de gamle spil. Noget, som de nye spil ikke lige helt kan. Og så tror jeg, det var tilbage i 2014. Der startede jeg faktisk sådan en lille bix op, der overspiller VHS-bånd. Og det blev faktisk lidt starten til, at jeg fik etableret en webshop, fordi dengang der begyndte jeg nemlig at eksperimentere med at prøve at sælge lidt inde på webshoppen. Men det var bare sådan ren og skær på testbasis for at se, om der var lidt, om der var noget interesse for det. Og så endte det faktisk med, at jeg solgte, videobiksen, hvor jeg overspillede de her bånd, og så begyndte jeg at køre sådan, stadigvæk bare på hobbyplan, men kun webshop med køb og salg af de gamle spil. Og det har nok været tilbage i 16-17 stykker. Og dengang der opererede jeg hjemme fra garagen her hjemme i Aulum på, jeg tror jeg havde 40 kvadratmeter eller sådan noget. Men stadigvæk, jeg havde fast arbejdet ved siden af og kørt webshoppen også. Så der var nok at se til. Og så tror jeg, vi er tilbage i 18, for en 3, måske 4 år siden, der valgte jeg simpelthen at tage springet og så sige, det må briste eller bære, det er nu eller aldrig. Og så har jeg været i gang lige siden. Hvor jeg så fik fysiske rammer, altså hvad skal man sige, en fysisk butik med et lejemål i Aulum. Og der var jeg i 3 år, og så har vi så købt lejemål, eller landejendommen her i Aulum, lidt uden for Aulum. Ja, ude på landet, ikke? Men, og der har jeg så været i en lille halv års tid eller sådan noget nu. Og har det boomet under corona, at folk de måske har haft ekstra tid til at sidde derhjemme og spille gamle spil? Det har det helt sikkert. Der var jo mange, der var fastlåst derhjemme, og som nok har manglet et eller andet at give sig til. Og så er der mange, der er tydeligt til spillekonsollerne. Det er noget, man kan samle sig om, og så er det jo så heldigt, at det er lige præcis noget, jeg sælger. Spillekonsoller og spil og i alle mulige afskyggelser. PlayStation og Xbox og Commodore 64 og Game Boy, alt sådan noget fra 80'erne og 90'erne og op i 0'erne også. Kan man lave sådan en tidslinje og se, hvad der rykker mest? Altså, kan man forudsige, at PlayStation 1 det er ved at dø lidt ud? Nu boomer PlayStation 2, men om 10 år, så er det en ny generation, der kommer til. De vil nok spille gamle PlayStation 3-spil. Ja, det kan være. Altså, jeg sælger både PlayStation 1 og 2 og 3-spil, og jeg tror, når jeg kigger på dataen på webshoppen, så er det helt klart PS2, jeg sælger mest af. PlayStation 1, dem sælger jeg også rigtig mange af, men det er bare sådan, at når jeg får dem ind, så er de bare næsten væk lige med det samme. Og der er stadigvæk rigtig, rigtig mange, der søger de her gamle spil dertil, og de skal jo selvfølgelig være originale. Det er jo ikke lige nødvendigvis sikkert, at man havde det selv som knægt. Nu er man blevet voksen, og så har man måske lidt mere økonomisk, i rygsækken, ikke? Og har mulighed for at finde de her gamle spil igen, og så vil man jo gerne have dem. Men er det stensikkert, at PlayStation 3 og måske også PlayStation 4 på et eller andet tidspunkt, altså bliver det også retro? Det er jo svært at spå om, men det kunne jeg da forestille mig, altså, fordi dem, der de er unge nu, de spiller PlayStation 4 og PlayStation 5, og det kan jo være om 10 år, når de er blevet ældre, at de har fået solgt deres spil og konsoller, og de også gerne vil tilbage til, hvad de opvokser med, ligesom du og jeg gjorde her. Altså, der er bare et eller andet, over det der med at komme tilbage til barndommen, på sådan, der er sådan noget nostalgi i det, og det er jo nogle gode minder, der er forbindet med mange af spillene. Så det kan altså noget lige at komme tilbage og prøve spillene igen. Hvordan finder du dine varer? Det er primært ved private. Næsten udelukkende private. Og det kan være, en familie, hvis børn er flyttet hjemmefra. De har nogle spil, konsoller, de gad at have med, og så ringer de til mig og hører, om det kunne være noget, hvad jeg vil give for det. I starten der kigger jeg meget på Den Blå Avis eller Facebook, eller sådan noget, men det gør jeg ikke så meget mere. Det er næsten udelukkende henvendelser, jeg får på mail eller per telefon, og der kommer mange henvendelser.
så skal du simpelthen ud og vurdere en samling. Det lyder næsten ligesom folk, der faktisk også opkøber brugt musik. Altså det ja, samme det, principper. Enten så kommer de her med ind med, det er typisk en flyttekasse eller sådan et eller andet, og så går vi det igennem og bliver enige om en pris. Det kan også være, hvis det er en større spilsamling eller et eller andet. Der er jo rigtig mange, der samler på spilkonsoller. Så kan det være, at jeg tager ud til dem, og vi går det igennem og finder en pris, der giver mening for begge parter. De skal jo kan være tilfredse med det, og jeg skal jo også lige kan tjene lidt på det jo. Så det er lige med at finde et eller andet, der giver mening for begge to. Er der noget, der ikke kan sælges? Altså er der noget, som markedet bare er oversvømmet af? Sportsspil, de kan godt være lidt svært at sælge. Jeg har sådan lidt en teori om, at dem, der for eksempel spiller FIFA, det er ligesom, der er ikke den samme nostalgi over FIFA eller andre sportsspil. Det er ligesom om, at de køber det nyeste hver år. Der er der altså lidt noget andet med mange af de andre titler. Actionspil, skydespil, platformspil. Jeg ved ikke helt, hvad det er, der gør det, men de bliver jo produceret i massevis. Altså, de kommer hver år, om det er golf, eller Madden, eller FIFA, eller hvad det er. Så de har generelt ikke noget høj værdi, og de kan godt være lidt svære at sælge. Hvad er så ekstremt sjældent, og som der er stor efterspørgsel efter? Jamen, det kan være spil, der er floppet, fordi at enten var markedsføring dårlig, eller så solgte det bare ikke ret godt. Det kan være et dårligt spil, og det kan faktisk godt være med til at forøge værdien, simpelthen fordi det er et helt forfærdeligt dårligt spil. Er der nogen, der sidder og søger forfærdeligt dårlige spil? Så er der nogen, der... Hvis der er jo nogen, der går efter en komplet samling. Jeg kender nogen, der går efter en komplet PAL-samling, altså spil, der er jo udgivet i Europa her. Jeg tror, det er nogen 2200-3200 eller sådan noget. Og så skal man jo tage hele lortet, altså hele skidtet, fra de gode til de dårlige spil. Og sådan er det også med Nintendo eller Sega. Nu kan jeg ikke helt huske det, men på Nintendo 64, der er det sådan... nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Der er et par hundrede titler eller et eller andet, så det er sådan mere overkommeligt i hvert fald at samle dem alle sammen, hvis man går efter en komplet samling. Og der er folk, der gerne vil have en komplet samling til en konsol? Ja, det er tit og ofte, så er det sådan noget Nintendo 64 eller GameCube eller et eller andet. Det er sådan relativt overskueligt. Til PlayStation, det er lidt noget helt andet, eller PC eller Commodore 64, det er jo helt umuligt. Der er jo tusindvis af spil. Nu nævnte du, at PSO sælger rigtig, rigtig godt. Ja. Hvilke konsoller er så sværere at skaffe spil til, at de er lidt nyere? Kunne det være GameCube eller Wii U eller et eller andet? GameCube ser jeg ikke ret tit, og priserne der er altså også stedet en hel del. Men sådan noget som GameCube, Sega Dreamcast, Sega Saturn, det kunne være sådan noget som Atari Jaguar, eller Jaguar, eller hvad man... Der er rigtig mange sådan lidt skøre, obskure konsoller, som måske mange ikke kender, men de kan altså godt være lidt penge værd, især spillene der til, men de er så omvendt heller ikke så nemme at finde. Men der er stadigvæk efterspørgsel på dem. Hvad bringer fremtiden for din webshop? Jamen nu er jeg jo kommet hjem her i hjemlige, hvad skal man sige, vanlige rammer, så den skal jo bare have fuld gas derudaf. Vi annoncerer godt ind på Google, og det går faktisk rigtig godt. Der kommer rigtig mange varer af hylderne. Så det er jo bare at blive ved, få opsnuset en masse samlinger, man kan købe, og få gjort nogle gode handler, så man kan... Og så streamer du på Twitch? Der holder vi noget aktioner, nogle live-aktioner, hvor jeg viser nogle varer frem, så kan folk byde ind sådan fuldstændig casual og helt ned på jorden. Og det plejer bare at være rigtig hyggeligt, og der plejer også at være sådan 100-150 stykker, der kigger med. Så det er lidt sådan en lille community, vi har der, hvor jeg viser nogle varer frem, og så kan de byde på dem, og så sender jeg selvfølgelig til dem. Og det fungerer rigtig, rigtig godt. Det giver sådan en eller anden bånd, synes jeg, mellem mig selv, ikke, og så kunderne. Så det er guld værd. Kommer der nye generationer til på de gamle konsoller, eller er det kun dem, der er opvokset, som vil have det, de havde fra barn igen? Jeg bliver nogle gange lidt overrasket, fordi nogle gange så kommer der nogle relativt unge ind, som har PS4 og PS5, men som godt vil prøve at se, hvad de lidt ældre generationer, de også kan tilbyde. Og jamen, så køber de måske en PlayStation 2 og en håndfuld spil for at se. Og jeg oplever egentlig en del unge, der interesserer sig for, hvad kan man kalde det, spilhistorie, altså generationerne derudaf. Så ja. Der kommer nye til. Det er ikke kun også, nu sidder du her ved en Sega arcade-maskine, og jeg tror, alle mænd, de har på et tidspunkt drømt om at få sådan en arcade-maskine hjem i kælderen, men den her, den var lidt bøvlet. Det er jo 480 kilo maskine, og så er den er bare stor, og den er skrummel, og der skulle en flyttebil til, så det var et projekt, men den er her, det er simpelthen bare drønhyggeligt. Man kan jo spille
Man kan jo spille mod hinanden to her, så det er stadigvæk mega sjovt, selvom den er fra, jeg mener, er det 95? Ja. Så det er jo nogle år siden, ja. Men stadigvæk mega sjovt. Skal vi lige prøve at tage et par nedslag i din samling, hvor vi går lidt rundt og kigger på nogle af sjældenhederne? Ja, det kan vi gøre. Kasper, nu er vi kommet til noget, jeg i hvert fald kan genkende fra min barndom. Jeg er født i 1980. Hvad er det, vi finder her? Jamen, der er jo rigtig meget kommet over her. Commodore 64, Amiga, der er Atari-maskiner, Sinclair, ZX Spectrum. Den er jo her. Nu er den så lidt guldig, den her, men Commodore 64. Brødkassen blev den her model kaldt. Men der er jo Commodore 64'er her til de næste 10 år, eller hvad? Jamen, der er til et stykke tid. Men det er rart at have. Og nu går vi jo... det var flot, den her. Men det er jo den klassiske brødkassen. Den kom i en nyere model, der hed 64C. Den ligner faktisk lidt Amiga'en. I sådan en anden design. Og så skal du sidde og teste dem hjemme og spille på dem? Så tester jeg dem igennem og ser, om de virker. Ja. Tester de forskellige porte, og om de kan indlæse bånd, og om de kan indlæse disket og hvad hedder det, cartridge, de der moduler, du sætter bag i dem der. Så det er hyggeligt. Og kan vi blive enige om nutidens unge, der synes, det er så lang tid om at downloade et Switch-spil? Altså, hvad vil der ske, hvis de bliver udsat for den her? Jamen, jeg tror, de vil lægge det fra sig i ejerskab, for det kan godt tage 5 minutter eller sådan noget, at køre et bånd ind på sådan en datasette der. Pistolehovedet er justeret rigtigt. Ja, der skal du jo sidde med skruetrækkeren lige og tune den lidt. Det går lidt hurtigt på diskdrevet. Der er den der næsten med det samme. Skal vi prøve at gå og se, om du har nogle sjældenheder over i Nintendo-afdelingen? Er der noget, der virkelig er guldklumper i din samling, som ikke er FIFA-spil? Ja, altså her der er der både den første Nintendo-maskine, der kom. NES eller NES, eller hvad folk de kalder dem. Men en af de gode, det kunne måske være Mega Man 4. Og nu kan jeg ikke... Jeg mener, den ligger i 500-600 kroner. Og så er der sådan noget som den klassiske Super Mario 3. Den har jeg... Den tror jeg faktisk ikke, jeg har flere af. Den er så populær. Nu har vi Lolo 3. Det er også en af de lidt... mere spændende titler. Den står til 600, den her. Men sådan nogle NES-spil her, de kan jo variere lige helt ned fra 50 kroner og så op til... Der er et spil, der hedder Little Samson. Hvis du har den i pristine condition, altså mint og alt det her, så kan du altså godt være op i over 10.000 for sådan en efterhånden. Det er helt vildt. Men det er også noget, der kan jo gå over imellem, man finder sådan noget. Så. Og så er Wii ved at blive retro faktisk også nu. Der er bare rigtig godt ryge Wii generelt. Altså, der er nogle mega fede spil til, og ja, som vi snakker om tidligere, det er jo helt vildt, alle de Wii-konsoller, der er blevet solgt. Så det er der meget i omløb af, men det er altså også en sjov maskine. Stadig i dag. Lige fra Skylanders til Lego, og tror da også, vi har lidt... tror da, vi har lidt Mario hernede også. Den er da også meget sjov. Super Mario Galaxy. Der findes også i en Thor. Der er gang i retrohulen herude i Aulum. Du må have en fortsat god arbejdsløst. Jo, tak skal du have.